Yes. Har lige monteret Delorto 6 mm dyse i min Speedfighter 3, for som den passer. Det her det er standard Taikai dysen. Den er lidt kortere. Nej, lidt længere end Delorto. Det har jeg gang i den. Han skal sikkert lige have et par spark, for der er ikke noget benzin i bundkarret. Eller hvad det nu er. Lad os se her. Det var så med Delorto 70 mm dyse. 70 dyse. Top Performance 70 kubik cylinder. Stentex Pro replika udstødning. Ja, så er man også variator. Resten det er standard. Og det er den standard 12 mm karburator, der sidder på. Jeg kan godt høre, det lød som om den ikke tog det helt pænt. Men lad os nu se, hvad eksperterne siger. Over and out.